Friends. Den krympende sø. Olivia, det må du virkelig undskylde. Jeg så dig ikke. Det er fint. Jeg er okay, men jeg tror, at Sobos ledninger er filtret sammen. Tak fordi du ventede. Dit opkald har stor betydning for os. Har du problemer med vaskemaskinen? Bare rolig. Sobo lyder præcis som min bedsteforældres fjernsyn. Det plejer at hjælpe, hvis man giver det et gok i nøden. Jeg tror, at jeg vælger en lidt mere forsigtig fremgangsmåde. Hvorfor red du overhovedet så stærkt, Mia? Jeg tjekker Spices tophastighed. Hun er fantastisk. Hun har slået sin egen rekord rundt om Hartlægsøen igen. Og hun er allerede blevet 3 minutter hurtigere i den her uge. 3 minutter på en uge? Hvordan kan det lade sig gøre? Fordi Spice bare er så mega fantastisk. Opmåling fuldført. Hartlægsøen er 4,2 kilometer i omkreds. Jeg tænkte nok. De officielle målinger siger, at søen burde være 5,2. Så Spice er altså ikke blevet hurtigere. Desværre ikke. Men til gengæld er Hartlægsøen blevet mindre. Mindre? Men hvordan? Godt spørgsmål. Det lader til, at der er et mysterie, vi skal have løst. Og en forsidehistorie til What's at Heart. Det giver slet ikke mening. Med de store nedbørsmængder og den manglende vandfordampning, burde Hartlægsøen være blevet større, ikke mindre. Men hvor er vandet blevet af? Måske er søen utæt. Eller også er fiskene meget tørstige. Vores historie handler vist ikke kun om, hvad der sker, men også hvorfor det sker. Hey, se lige her. Dækspor i sandet. Fra en stor bil. En lastbil. Hvad skal en lastbil også lave ved søbredden? Med mindre enderne er ved at tage stort kørekort, burde den ikke være her. Men der er en måde at finde ud af det på. Der! Hvad? Hvor er Emma? Hvad er det? Hvad kan du se? Herr Snibble! Nej, jeg er ikke mig. Jeg er min fætter Herbie. Borgmesterens assistent. Vi burde have vidst, at han havde noget med det her at gøre. Nu ved vi hvordan og hvem, men hvorfor? Derfor! Skiltet der! Hvad for et skilt? Jeg kan ikke se noget skilt. Der er ikke noget skilt. Nexto! Det der skilt kommer snart. Butære parkeringsanlæg og fisk for en tier, fiskemole. Typisk borgmester Botthov. Fylder søen op med sand, så hans betalingsparkeringsplads kunne blive større. I det mindste fik vi afsløret hans lille plan i tide. Også selvom han skød skylden på stakkels herr Snibble. Og nu kan herr Snibble rigtig nyde den smukke udsigt ved søbredden, mens han skåler sand op.